lige en opdatering herfra. Jeg er nu kommet hjem til Indre By, har været ude at træne nu i cirka sådan 2,5 timer til 2 timer i Glostrup. Og er blevet kørt tilbage igen fra Forum til Forum, hvor jeg skulle samles op, og hvor vi også blev sat af igen efter træning. Så nu har vi haft første prøveagt, eller hvad man skal kalde det. Og nu der skal jeg faktisk bare hjem, lige forberede de ting, som vi så har trænet i dag, bare lige sådan for at køre det igennem nogle gange selv. Og så er det jo egentlig bare på fredag, hvor det hele det går amok. Så jeg tager den her video med videre på fredag, hvor at det både er træning, koncert, optræden og højst sandsynligt også noget efterhyggefest. Vi ses på fredag, lige om 2 sekunder for jer. Okay, hi guys. Så er det blevet fredag, og det er selve dagen, hvor at hele alt det her det kommer til at ske. Jeg vil ikke give så meget opdateringer i løbet af i dag, men jeg vil egentlig bare sige, at jeg har gjort mig klar, har sovet en god nattesøvn, har været i bad, har fundet outfits. Min taske her, den er fyldt med outfits til i dag, og så skal vi bare være klar til i aften. Så nu vil jeg tage afsted. Klokken den er 1. Jeg skal mødes med pigerne her om et kvarter op på Nørreport, hvor vi skal tage metroen til Royal Arena. Royal Arena. Skal vi have rehearsal der fra klokken 2 til 3, sådan omkring det. Og så skal vi bare være klar til i aften. Og jeg kan ikke lige finde ud af, om jeg når at komme hjem. Så derfor så har jeg bare pakket alt ned i min taske, så jeg bare er klar til om aftenen. Så skal vi bare have en fest og optræde og ja, lave det job der i dag. Og så ja, det bliver sammen et fucking nice crowd og crew team-agtigt. Så det glæder mig røv meget til. Men jeg tænker, at jeg er på hurtigt afsted, så jeg ikke bliver forsinket. Så lad os komme ud af døren nu. Så ja, jeg håber, I vil følge med.
Okay, jeg slukker igen. Yeah!